velkommen tilbage i Netherfortet. Vi er på udkig efter de monstre, der findes her i Netherfortet. Der findes et par stykker, og 3 tror jeg da. Og jeg vil prøve at se, om jeg kan nå at få fat i nogle af dem alle sammen i løbet af det her afsnit. Hvis ikke vi når det, så må vi jo klippe videre til en anden god gang. Godt. Det her, det er jo en af vores gode gamle zombiegrise. Og de opfører sig på fuldstændig samme måde, selvom de er i Netherfortet her. Jeg tror faktisk, det er derovre med alle flammerne herovre. Det er faktisk der, hvor vi holder til. Hvis ikke jeg tager meget fejl. Jeg kan også lige nævne dem, der sidder heroppe. Det er sådan en form for hegn bygget af nethermursten, som man sætter ligesom almindelige hegn. De har samme feature som almindelige hegn, det vil sige, at man kan ikke hoppe hen over dem. Det skal vi også have lidt med af, når vi skal ud herfra. Godt, ingenting der. Så vi løber lige hurtigt den her vej. Ja, her er der i hvert fald nogle forskellige ting. Det vi har her, den lille gut, der kommer rundt om hjørnet her, han er aldeles ufarlig i første omgang. Det er et lille magma-monster. Og her har vi et wither-skelet. Jamen dog, så får vi alle sammen på en gang. Hej. Og som I kan se, så kommer han løbende og slår rigtig hårdt. Og har også forgiftet mig. I kan se, kommer nogle af alle de her spiraler ud af her. Og det er simpelthen fordi, at jeg er blevet forgiftet af wither-skelettet. Når man slår dem ihjel, wither-skeletterne, så taber de knogler, ligesom skeletterne på overfladen, og de kan også godt tabe noget kul. Og hvis man er rigtig heldig, så kan man også fange et hoved fra et af wither-skeletterne. Men tilbage til de små magma-firkanter der. Det kan være, at jeg finder en senere, så måske skal vi ikke sige så meget mere nu. Synes jeg har hørt noget andet herinde. Det gjorde jeg også. Der har vi en spawner. En såkaldt blaze spawner, og lige nu sker der ikke rigtig noget. Jeg kan selvfølgelig ødelægge den med min hakke, men det har jeg ikke lyst til. Hvad er der galt med den blaze spawner? Nu kan I se, nu drejer den hurtigere og hurtigere, og lige om lidt så er den fuldt opladt, og så spawner der en blaze. Det er ham der. Og de skyder milkugler, og det kan godt blive en halvfarlig affære. Så jeg får lige noget at spise, så jeg er fuldt healet, inden jeg... Jeg vil sige, jeg vil lige anbefale, at man har nogle pile med, når man tager ned og skal kæmpe mod blazes. Men jeg prøver lige at se, om jeg kan nappe en her uden. Det kunne jeg. Sådan, og så skal vi bare lige have den anden der. Sådan. Fik jeg noget ud af det? Det gjorde jeg. Og der er flere på vej. Umiddelbart så vil jeg lade den blaze spawner blive derinde, fordi jeg kan sådan set godt bruge de her blaze stave, som det skal jeg komme ind på senere, hvad det er, jeg kan bruge dem til. Det er lidt for farligt det her. Jeg tror, jeg smutter min vej. Ja. Okay, men 2 blaze stave forløbig.
Så det var så de 3 typer monster, man kan møde i de 5 typer monster, man kan møde i Nether. Det var blazerne der, og Wither-skelettet, som vi lige stod ind i. Der var de små magma-gutter. Så er der zombie-grisene, og til sidst er der de her gas, de her store spøgelser, som skyder med bomber. Og I kan se, det er ligesom om de her blaze, de lader op, så det er først når de er antændt, at de egentlig er farlige. Så man kan godt stå og time lidt. Når de så lige har skudt, så går der lidt tid, før de kan skyde igen. Så når man har lært dem at kende, så er de så alligevel ikke så farlige. Men jeg vil alligevel anbefale, første gang I stod på en blaze, at I bruger en bue og afliver dem på afstanden. Vi er nået op på 3 blaze-stave, og det er ganske udmærket for nu. Jeg tager lige et øjeblik og kigger på, hvor lang tid vi har tilbage. Vi har rimelig god tid. Så hvad siger du, zombie-gris? Hvad skal vi nu lave? Nå, kan du se? Jeg har et diamantsværd. Godt. Jeg kan lige sige, at ligesom i og derinde var der blazes. Ligesom i minerne oppe ved overfladen, så sætter jeg altid de her sten i højre side, så jeg har nogenlunde styr på, hvor jeg kommer fra og hvor jeg er på vej hen. Altså om jeg er på vej ud eller ind i slottet. Der er jo et par andre lige nu kigger jeg mig bare lige lidt omkring her. Der er et par andre fede features ved de her slotte. Jeg håber, at jeg kan nå at vise dem. Sådan der. Hvis jeg antænder murstenene, så dør ilden rimelig hurtigt. Ingenting her, ingenting der. Det var en blindgyde, så det fik vi ikke så meget ud af. Og så er spørgsmålet, om jeg har fået kigget mig ordentligt for, eller om jeg har glemt noget på vejen. Har jeg farvel til blazes. Ja, nogle gange så spawner de så heroppe i tomrummet ovenover spawneren. Det er en til, ja. Det tager vi altså også af. Det er efterhånden en... goddag. Ja. 6 blaze-stav kom vi op på. Jeg skal lige se, om vi virkelig har været alle vejen rundt. Og vi simpelthen bare har været så uheldige, at vi er stødt på verdens mindste netherfort. Så jeg går lige lidt off-camera, som det hedder. Og kigger mig omkring og ser, om ikke der skulle være noget mere herinde et sted, fordi jeg mangler nogle helt essentielle ting, som jeg gerne vil have med hernede fra Nether. Så endnu en gang tak for nu, og på genkig i denne Minecraft guide på dansk på tur i Nether. Mit navn er Lasse, og jeg håber I vil tage jer tid til at like og linke, mens jeg bor pænt. Tak fordi I kiggede med, og på gensyn.